Okay, vi skal så diskutere og nå frem til en afklaring af årsagerne til, at demokratiet på den ene side havde stor succes efter Første Verdenskrig, men på den anden side havde indbygget problemer, samt at få diskuteret, om der er punkter i det kommunistiske manifest, hvor Marx og Engels har haft ret, og lige så om der er punkter, hvor de har taget fejl. Ja, fint. Jamen, vi så i hvert fald, at demokratiet, Første Verdenskrig, det blev lidt set som en kamp mellem demokratiet og monarkiet rundt omkring i Europa, og ved at USA og Frankrig og Tyskland, USA, Frankrig og England, de sejrede, så man det lidt som en sejr. De var jo demokratier. Ja, de havde ligesom Athen som forbillede. Og hvor tyskerne og Østrig-Ungarn, de havde monarkierne. Det er jo monarkierne. Ja, monarkierne som forbilleder. Og da de tabte, så fik man jo også indført republikker i de her lande. Så man så det jo som en kæmpe sejr og et stort fremskridt for demokratiet. Det samme kan man også sige lidt om efter 2. verdenskrig også. Du mener den kolde krig? Nej, også efter 2. verdenskrig. Fordi altså man kan sige, der havde vi jo op til i mellemkrigstiden, mellem 1. og 2. verdenskrig, der havde vi jo igen fået et diktatur i Tyskland med Hitler som leder og Mussolini i Italien osv. osv. Og så stadigvæk de her allierede, som der var kørt efter demokrati spilleregler. Så der er sådan lidt parallelt. Ja, altså jeg synes nu, den kolde krig er et bedre eksempel. Den kolde krig, ja. Fordi det var på samme måde Clash of Civilizations. Civilisationer sammenstød. Ja, det var Huntington. Vest mod øst. Ja, det var det. Ja. Samuel P. Huntington. Ja, men man kan i hvert fald også se, at der var nogle store problemer med demokratiet i den her periode, fordi demokratiet var et meget nyt fænomen, og især det her mest det her parlamentariske demokrati. Nyt, det vil jeg nu også sige. Ja, nu har vi lige haft om det helt tilbage fra... Ja, indførelsen af det parlamentariske demokrati, eller parlamentarismen, det var meget nyt. Moderne demokratibegreb. Ja, og det gjorde det i hvert fald svært, hvor man kunne se det her eksempel med, at i Frankrig, der var gennemsnitsperioden for en regering, den var kun 4 måneder, fra 1934 til 1940. Ja. Og det gjorde det jo ret svært at få indført nogle love, fordi at de meget hurtigt gik af. Ja, så kan man også snakke om alt det der med spærregrænsen. Ja, fordi der sad så mange partier. Ja, altså fordi at man kunne egentlig bare starte parti, og så kunne man sige... Ja, så længe man fik altså 0,5% af stemmerne. Ja. Og så var man repræsenteret, så kunne man lave ravage. Ja. Og der kan man sige, der har man i hvert fald lært af tiden fra den gang i dag, hvor man har... Altså man kan sige, spærregrænserne, de er jo, altså i nogle lande er de jo blevet helt absurde. Ja, Tyrkiet, den har i hvert fald en meget høj... Og den har en ret høj, i hvert fald i forhold til Danmark. Ja. Tyskland har de også 5% også. Ja, men det er jo også som resultat af en verdenskrig. Ja. Hvor man ikke ønsker en gentagelse. Ja, det forstår man egentlig godt. Det ville være noget værre råd. Ja, det er oppe endnu et kup. Men man kan i hvert fald se, at de her Marx og Engels, de har da haft ret i nogle af deres synspunkter. Altså så i hvert fald proletariatet, som har da i hvert fald fået nogle fagforeninger, og det har været muligt at komme med i hvert fald i Danmark og flere steder i Europa. Men man ser, at der er jo slet ikke kommet den her revolution, som de forventede. Der er jo altså i det uddrag, som vi har læst her på System, der kan man citere, det egentlige resultat af deres kampe er ikke den umiddelbare sejr, men det, at arbejdernes samling griber mere og mere om sig. Og det, som der sådan indirekte, eller det, som der står i det citat, det er jo grundlæggende det her med, at de mange kampe, som der har været mellem arbejdsgivere og så arbejdstagere, de er så til sidst endt ud til fordel for arbejdstagerne, altså simpelthen proletariatet, hvis man skal følge Marx og Engels. Men man kan nej, det der står, det er vel, at at de går sammen om at kæmpe. Det er ikke så meget det, men selve fællesskabet, de får ved at kæmpe sammen, at det er det, der betyder noget. Det er ikke så meget kampene, men fællesskabet, der bliver skabt derved, der er vigtigt. Jamen det er jo stadigvæk også, at så på en eller anden måde har proletariatet så sejret, hvis det er det, når de kommer til at stå stærkere, fordi der er flere. Jamen det er jo på en eller anden måde undergangen af bourgeoisie. Bourgeoisie. Ja. Bourgeoisie.
Altså, det er jo det. Altså, det er jo et eller andet klasseløst samfund. Men man kan også sige, der hvor de tager fejl, det er jo også det sidste, som der står. Det er jo det her med, at... hvad er det nu? Det er jo det sidste, som står i uddraget. Der står det her med, at bourgeoisiets opløsning og proletariatets diktatur er uundgåeligt. Og det kan man sige, at 2015 i Danmark er det i hvert fald ikke sket. Altså, vi har jo stadigvæk, nu ved jeg da godt, at vi har demokrati, men der er jo ikke proletariatets diktatur. Det tror jeg ikke, man kan kalde det fra. Og vi har jo også grundlæggende mange kapitalistiske samfund, i hvert fald i Vesten. Ja. Så der har de i hvert fald haft taget fejl. Man må sige, at deres tanker om mere kom på banen. Altså, de er blevet taget mere op efter finanskrisen her i 2008, uden dog at dominere overhovedet. Det er der kapitalismen, som ligesom... Ja, det er den altså, tanken om, at kapitalismen på et eller andet punkt vil gå for vidt og vil skabe en krise, det er jo det, der driver socialismen, kommunismen. Ja, det er jo det, som man kører på. Ja, det er kapitalismen, som har skabt socialismen. Men man må sige, med afslutningen af den kolde krig, så døde det rimelig meget. Altså ideen om den her kommunisme og planøkonomi. Også fordi man på en eller anden måde så, at det i hvert fald ikke kunne fungere i Rusland. Jo. Så er det sådan ligesom ja, fordi man kan også se med ham her, at med det her anderledes demokrati, som man mente, man skulle have, som Lenin mente, man skulle have med, at det ligesom skulle være fuldstændig klasseløst, det her viser sig ikke at fungere. Ja. Og det kunne ikke realiseres, så det er mest bare en utopi nok, selvom det som i dag. Men altså, det er da ikke fordi, at det kapitalistiske samfund er utopiløst. Altså, der er komponenter af det kommunistiske samfund, som vi stadig benytter os af. Altså, vi er jo en af de samfund i verden med højst skat, for eksempel. Højst omfordeling. Ja. Men altså, det er jo stadigvæk domineret af en stor privat sektor. Danmark er også det land med det højeste. Altså Danmark er det vestlige land, der er tættest på kommunistisk tilstand. Det er præget af tanker af af lighed, og ikke kun frihed, som i USA, hvor det er frihed, der overskygger ligheden. Men det er jo stadigvæk... Altså... Danmark er jo præget af tanker om frihed igennem lighed. Ja, lige præcis. Og det er jo kommunisme i nødskal. Og vi hører jo gentagende alle de politiske partier, eller rigtig mange politiske partier, gå til valg på, at vi skal være mere lige og mere lighed. Men der ligger stadigvæk så er det grundlæggende, at der er jo en stor privat sektor, der har mulighed for at blive rig, selvom der er højt skattetryk. Og lige nu bliver der arbejdet på at sætte kontanthjælpen er blevet sat ned, der er lavet de her reformer, så det skal kunne betale sig at arbejde, så folk ikke bare sidder og nyder efter behov og yder efter evne. Men altså... jeg tror lige, du har brugt den omvendt, har du ikke det? Jamen, det yder efter behov, det tror jeg ikke, man siger. Jeg har behov for at nyde i dag, det har jeg sgu ikke. Men jeg har behov for at nyde. Og nyde efter evne, nyde efter behov. Ja, det er skidegodt. Ja. Og man kan jo se, at der er også nogle offentlige selskaber, som bliver solgt fra. Dong. Og til Goldman Sachs. Men nu vil jeg så lige sige, at der er fandme flere private virksomheder, der flygter, end der er offentlige selskaber, der bliver solgt fra. Ja, det er rigtigt nok. Jamen, de bliver ikke opkøbt af staten. Nej, det gør de ikke. Nu så vi jo for eksempel, at... Eller overtaget. Jamen, det så vi for eksempel, at Aalborg Akvavit, de er jo skrevet til Norge jo. Fordi det er en bedre forretning for dem. Og så mister Aalborg jo en kæmpe stor virksomhed, altså et knudepunkt for dem. Men det er jo ikke, det er jo så skal jo ikke en Norge. nationalisering af virksomheder. Så det er jo ikke en planøkonomisk tendens jo. Nej, men altså, hvornår kan man sige, at staten har overtaget noget? Hvis staten nu tjener 50% af virksomhedens indkomst på skatter, ejer den så ikke i princippet 50% af virksomheden? Det gør den jo ikke. Hovedparten af DONG ejer den danske stat jo stadigvæk. Det gør den, men man kan jo stadig... Ja, så det er jo en af de offentlige... Den er stadigvæk ret meget ejet af det offentlige, men man kan jo ikke... Altså, de dikterer jo ikke som sådan, hvad virksomheden skal produceres, og hvad der skal produceres i Danmark. Staten går jo ikke ind og siger, at der skal produceres mange venstre sko, som i Sovjetunionen. Nej. Og ikke nogen højre sko. Der var fandme mange venstre sko i Sovjetunionen. Det var fandme det værste. Kun det. Så, altså... Der findes mange statsejede offentlige virksomheder. Jamen, det gør Danmark. Men så, ja. Jeg tror, den konklusion, vi kan drage, det er bare, at der er ikke noget, der er altså 100% det ene eller det andet.
Det kan godt være, at vi har anskuet det kapitalistiske samfund som det sejrende, men altså, vi har fandme stadig taget en stor del af det. Af den... Ja, det er der. Lige præcis. Ja, jeg ved ikke, skal vi... Ja, men skal vi drage sådan en overordnet konklusion? At få diskuteret og nå frem til afklaring af årsagerne til at den ene, men på den anden side havde indbygget problemer. Jamen, det var jo det med spærregrænser og en masse partier og sådan noget. Ja, at det gjorde det svært ved at løse de der store økonomiske og sociale problemer, som der står. Altså fordi at der ikke var enighed, og der ikke var nogen fast regeringsmagt. Og så nævner den også det her med, at der var at det faktisk var et problem med demokratisk ytringsfrihed, foreningsfrihed og forsamlingsfrihed. Ja. Fordi at demokratiets fjender så kunne planlægge counterattack mod demokratiet. Ja. Counterattack. Men egentlig der er det jo overhovedet ikke i uoverensstemmelse med demokratiet på nogen måde. Det var jo det, der var ideen, at hvis der var nogen, der var utilfreds, så kunne de komme og sige det. Ja, det er derfor, det er egentlig lidt mærkeligt. Men det er nok fordi, at de er antidemokrater. Men det er nok fordi, de har misbrugt foreningsfriheden til at planlægge noget, der egentlig er ulovligt. Ja. Men som det bliver... Nej, men problemet er, at det er jo ikke ulovligt overhovedet. Det er jo det demokratiet skal til for. Hvis der er nogen, der er imod systemet, hvis der er nogen, der mener noget andet end det, der er så har man lov til. Men man har ikke lov til at forene sig, hvis man vil planlægge noget ulovligt. Jo. Altså, hvor du mener at gå, altså tage det, du har ikke det indenfra, eller hvad? Der er jo foreningsfrihed, men ikke foreningsfrihed til at planlægge terror. Så men det dækker foreningsfriheden jo ikke over, og det er jo det, de på en måde vil gøre her, fordi de vil angribe staten. Og det er jo lidt det, der er et paradoks i demokrati, ikke? Du må gerne forene dig, men lige så snart du rent faktisk vil noget, der går ud over systemet, så er det ulovligt. Jo. Det kan man groft sagt. Men man kan jo stadigvæk godt... Altså, men det er jo fordi, at man i nutiden ønsker, at man ikke bare... Altså, man må jo godt diskutere at være mod demokratiet, men man skal gøre det gennem en demokratisk proces. Man skal gøre det inden for demokratiets rammer. Ja. Det kan man så diskutere, om det er fair eller ej, men det er måske meget fair, at der ikke kommer en det har vi ikke så mange minutter til, kan man så sige. Nej. Hvor lang tid er vi tilbage? 3 minutter. Ja, men altså, så det grundlæggende, det var jo i hvert fald, at demokratierne sejrede under Første Verdenskrig, sådan overordnet. Og sådan symbolisk. Det har været sådan en øget demokratisering op gennem det, hvad er det så, det 20. århundrede, kan man sige. Ja, i hvert fald i Vesten. Selv begrebet demokratiet ændrer sig også hele tiden. Altså, hvad demokrati egentlig er. Ja. Det er jo en levende... Det er jo blevet meget mere populært. Ja. Det er en livsform, det er også, det kommer meget flot til udtryk her jo, at demokratiet ikke bare er noget, man indfører, og så fungerer det bare. At det er noget, der skal udvikles gennem lang tid. Ja. Og at det måske også derfor er lidt mærkeligt at bare tro, man kan tage ned til Mellemøsten og bare indføre demokrati, og så fungerer det. Ja, det er selvfølgelig en god pointe. Fordi at det er udviklet gennem så lang tid. Ja, det er ikke helt meget. Jo. Skal vi... Tak bare kort. Ja. Vi takker og Tak for det, drenge. Done. Skal vi bare trykke done? Ja.